Goddag alle sammen, velkommen til en ny kanal, jeg lige har stiftet. Det var jeg. Ej, jeg vil lave nogle Sibbo-videoer omkring vedligeholdelse, nogle relevante tricks. Hvis jeg får mig en ny Sibbo, hvad jeg anbefaler, du bruger til. Og alt sådan noget. Hvad Sibbo'er der sådan er bedst til, hvad type man er. Men jeg vil starte med sådan at vise mine Sibbo'er. Jeg har sådan moderne Roskilde Festival, lige lidt fedtet. Og den har jeg to af sammen med. Så har jeg sådan en falsk her, hvor der ikke er noget på. Helt blank, som blondine. Ej, no offense. Og så er der en rigtig style. Det er den første Roskilde Festival Sibbo, der blev lavet nogensinde. Og i år var det sidste år, du overhovedet kunne købe dem længere. Det er faktisk lidt trist over, fordi jeg synes, det var rigtig lækker sidste år. Og jeg synes helt klart, at man burde sælge den videre næste år også. Og måske igen og igen, fordi er den ikke fed. Og sådan fordi, at det er den allerførste Sibbo, man overhovedet lavede omkring Roskilde Festival. I kan se, der er fin flamme. Men så vil jeg lige hurtigt vise mig grej til det. Jeg har sådan noget lighter fuel her. Anbefaler den sort her, fordi den er specielt lavet til sådan nogle multisibor. Den er bare generelt bedst til fake. Allerbedst til fake, men fint nok til ægte. Så selve mit værktøj har jeg lige taget to skruetrækker fra min far. Den her har jeg hele tiden haft inde, men den her skal jeg lægge ud senere. Har en kuglepen og en hobbykniv. Hvorfor har du en kniv? Jo, fordi den er rigtig praktisk mange gange. Jeg skal få løbet ud med den. Når du tager en hobbykniv, kan du da ikke bruge til en skid. Jo, det kan du. Du kan bruge den så meget i sådan her Sibbo. Men det er bare svært at benytte den. Der er lige en masse flinde sten her. Tre pakker flintesten. Dumme grej. Så, men ja. Nu kan du se, der er gået næsten 200 sekunder. Det må vel være okay lang tid for en video. Så altså, vi ses næste gang. Farvel.